Du lytter til P7 Mix Møder. Det er et program, hvor jeg hver søndag har en ny kendt og spændende sanger og sangskriver på besøg til en snak om sangskrivning, karriere og hvad der inspirerer. Dens gæst, hun er født i Aarhus, og hun debuterede med sit første soloalbum i 2005, og albumet hed Street Diva. I 2007, der fik hun et kæmpestort internationalt klubhit med singlen, vi lige hørte før, Let Me Think About It, der er remixet af den hollandske DJ Fette Legrand. Generelt for dansk gæst, så kan man godt sige, at hun ikke har været bange for at tage forskellige udfordringer op. Nogle kender hende måske kun for musikken, andre husker hende også for noget som Toppen af Poppen, Dommer i X-Factor eller frontfigur i en kæmpe TDC-reklame fra 2013. Lige meget hvad, så kan man godt sige, at hun har slået sit navn godt og grundigt fast på den danske musikscene. Det er en stor fornøjelse at kunne byde velkommen til Ida Kåre. Hej. Hej. Og dejligt, du lige tog dig tid den her søndag. Jamen selvfølgelig. Det er så hyggeligt. Ida, det er jo sådan, at der er en fast del i mit program, som er de her introduktionsspørgsmål. Ja. Så jeg tænker, om du kunne være klar på at svare på dem. Det kan du tro. Hvad er titlen på din perfekte søndag, hvis du skulle give den sådan en? Min perfekte søndag, det består helt sikkert af noget meget, meget lækker mad. Og så, altså hvis man kan få lov til bare at se en masse serier og film med dejlige mennesker. Det er også perfekt. Helt chill, ja. Hvis du nu skulle, nu hopper vi til noget lidt andet, hvis du skulle nævne mig en af dine helt store musikalske oplevelser, altså som artist, hvad skulle det så være? Det bliver altid, mit svar bliver altid Skanderborg Festival, og nu har jeg jo spillet på Skanderborg i hvert fald 10 gange i mit liv, så jeg, og hver eneste gang har været kæmpe, kæmpe stort. Noget bøgescenen? Bøgescenen, ja, og jamen, i det hele taget bare, Skanderborg har været med fra, jeg var helt lille, spæd pige, så det har altid været en drøm at stå på de scener, så hver gang er det som om, at drømmen bliver i live igen. Nu til noget lidt personligt. Hvad er noget af det vigtigste, du har lært? Noget af det vigtigste, jeg tror, det er respekt for andre mennesker, og så den der forståelse af, at bare fordi man ser verden på en måde, det er ikke ens betydende med den rigtige, og derfor kan folk godt have et andet synspunkt. Så det er noget med respekt og ydmyghed omkring andre menneskers oplevelser og ting. Hvad er det sjoveste kompliment, du har fået, hvis du skulle komme på et? Det sjoveste kompliment, det var nok, er det dig, der er Ida Kåre? Altså, vi står og diskuterer det, fordi vi synes ikke, du er lækker nok, du er for lækker til at være hende. Så kan man stå tykligt på den. Hvad betyder det så? Jeg ved det ikke helt. Jeg er konkurrence med mig selv. Hvis du skulle bagtale dig selv, hvad vil du så sige? Så vil jeg nok sige, at jeg er en stedig hissiprop. Både på det gode og på det dårlige? Ja, det vil jeg sige. Ja. Hvad sætter dit pissekå? Arrogance, faktisk. Arrogante mennesker. Jeg synes, det er det samme som at sige, at man ikke har lyst til at lære noget om livet eller andre mennesker. Man har alle svar. Jeg synes, det er virkelig ærgerligt. Men arrogance, det kan virkelig, virkelig sætte mit pissekå. Det er meget godt at vide, så man skal ikke spille for Kong Gullerød i det her interview. Nej, det synes jeg ikke. Hvilke ord eller vendinger bruger du lidt for ofte, når du taler? Fantastisk, tror jeg. Du er sådan, ej, var det fantastisk. Ej, det var så fantastisk. Ja. Jeg tror, det bliver sagt en del gang. Nu til det sidste, som jeg synes er både det sjoveste spørgsmål og det, som jeg glæder mig mest til at høre dig svare på. Hvilken sang vil du ønske, du havde skrevet? Altså, der er jo rigtig, rigtig mange, må jeg sige, men kæmpe kærlighed til hele Lauryn Hill's Miseducation of Lauryn Hill. Det album er sindssygt. Det er fantastisk album. Ja. Så måske That Thing, du er. Den synes jeg, vi skal tage. Den kommer her. Og her var det Marshmallow featuring Anne-Marie med Friends. Og før den, der var det jo altså That Thing med Lauryn Hill. Og det var et nummer, som dagens gæst i P7 Mix møder, Ida Kåre. Hun havde valgt som et nummer, som hun godt gad at have skrevet. Ja, det må man sige. Ida, kan du ikke lige sætte nogle ord på, hvad er det præcis ved det nummer, og måske også det album, som du synes er så fantastisk? Altså, jeg ved ikke, om jeg sådan med et ord kan beskrive, men da det kom ud, der var det som om alt stod rigtigt. Det var som om måden, hun sang det på, historien, lyrik, koropbygning, hele det der sådan soul, hip-hop, balancen mellem hele det, altså alt er perfektion, føler jeg. Jeg stod og tænkte, hvorfor? Altså, det er jo min drøm. Tænk, hvis jeg havde lavet det album. Det er meget, meget, meget sjældent, at jeg i hvert fald har det sådan, at jeg lige bare kunne adaptere et album og bare ville ønske, at jeg var det, fordi musik på alle mulige måder er en kommunikation og noget behov for følelser, bla bla. Men altså, jeg sprang gerne direkte ind i Lauryn Hills krop og overtog det tror jeg, der er mange, der gerne ville. Hun har godt nok også en voldsom fed stemme. Ja, men det er så vildt. Jeg ved ikke, om du kan huske en fra Halløj Klostret. Jo. Det var sådan første gang, hvor jeg kan huske, at jeg fik gåsehud og tænkte, hold da op. Fuldstændig sindssygt. Altså, ja. Hun er. Hun er fantastisk. Det må man sige. Din musikkarriere, den startede jo i virkeligheden lang tid før. Du debuterede i 2005. Så vidt jeg orienteret, så var der noget med, at du var med i et band, der hed Årgang 77. Ja. Yeah. Der var noget, som I vandt faktisk det første børnemelodi-grand-prix. Ja, var det der, det hele startede, eller hvordan?
Altså, ikke helt. Min far er musiker, så jeg har altid spillet fra helt lille. Så fik man en god klokke, når man sad jammet med min far, når man var 2 år gammel. Så snart man kunne holde på et eller andet, var man ligesom med. Så jeg startede med det, og så startede jeg i ungdomsklub som 6-7-årig, hvor jeg var trommeslager i mit første band. Og så begyndte jeg efter det selv at lave bands, både på skole og i klub, og alt muligt, spillet en 4-5 forskellige bands, og var med i forskellige konkurrencer og sådan noget. Aalborg børne koncerter og alt muligt. Og så, ja, vi lavede bandet blandt andet under 77, og meldte os til den her lille konkurrence. Du var tilbage i start 90'erne, ikke? Jo, det må det have været. Ja, det har været et par dage siden i hvert fald. Har du altid haft, nu nævner du selv, at du kommer fra et musikalsk hjem. Hvad var det, din far? Hvad spillede han? Jamen, han spillede egentlig ret meget forskelligt. Han sang og spillede guitar og lidt en lille smule trommer og sådan noget. Spillede også i forskellige bands. Men det var altid sådan, inden ved min far var der altid, hvad skal man sige, en eller anden form for fest. Der var rigtig mange forskellige mennesker, der altid dukkede op, og der endte næsten altid med at være en eller anden form for jam. Så må man jo bare byde ind med, hvad man havde. Du startede også med at synge kor, ved jeg, fra flere sådan etablerede artister, blandt andet Sanne Salmundsen og Gnax. Mm. Har du så altid haft den her følelse af, at på et tidspunkt, der skal altså være soloartister, der skal ud og have den selv? Ja, altså man kan sige, da jeg begyndte at synge kor for andre større bands, så har jeg været 17-18 år, da jeg begyndte med King Kane og Michael Tessel og Gnax og alle de der. Men for mig var det sådan en skole, det var sådan en musikskole, ikke? Man fik lov til at stå på scenen sammen med de her giganter, og så se, hvordan de klarede det, hvordan de gjorde, og hvad der ligesom var fedt, og hvad der ikke var så fedt. Men det var sådan den rent professionelle side af det. Så var der hele sådan behovet for selv at skrive, og selv at komme af med nogle af mine tanker, og hele andre ting. Og det har jo altid ligget sideløbende. Så jeg har skrevet lidt ved siden af, og 77 var også original musik. Helt tilbage til pigebandet der, ja. Så, har du sådan en speciel oplevelse? Er du en af dem, der vågnede op en nat og tænkte, Ida, du skal da være stjerne? Eller var det, noget, der kom sådan snigende efterhånden med, at du fik noget... Du fik etableret dig lidt i musikbranchen, eller hvordan? Jeg tror, det var... Altså, hele min motivation for at spille musik var, at jeg var kæmpe Michael Jackson-fan, så jeg tænkte, hvis jeg skulle møde ham, så måtte jeg jo blive sangerinde på en eller anden måde. Så det var ligesom den logik, der fandtes i mit hoved, da jeg var lille. Men jeg har aldrig... Jeg må sige, jeg var opvokset i 80'erne, og 80'erne var ikke på den måde sådan stjerne-kendis-fokuseret. Der var jo ikke noget social media og alt det der. Så det var mere et spørgsmål om, hvad man havde lyst til at lave som hobby eller som arbejde. Og jeg har aldrig følt, at jeg sådan har valgt musikken som sådan en kendis-vej, eller på den måde. Det har bare været en ting, jeg gjorde, og som så jeg havde noget talent for, og som så er blevet ved. Så den har valgt mig, tror jeg. Det er også dejligt. Det er det dejlige svar at sige, den valgte mig. Der var ikke nogen vej udenom. Nej. Vi skal tale videre om din karriere, inspiration og dine sange. Det gør vi efter lidt musik her. Der får du In My Blood med Shawn Mendes. Du lytter til P7Mix møder, hvor jeg jo en dag er så heldig at have besøg af Ida Hård. Og vi talte lidt før om noget start på karriere, hvordan man kom ind i det, og noget for barnsben at have musik i hjemmet. Du stammer fra Aarhus, og Aarhus står for mig som et sted, som er rigtig godt at vokse op, hvis man gerne vil være i musikmiljøet. Det var det i hvert fald i en lang årrække. Hvordan husker du din tid i Aarhus? Var der mange dygtige musikere omkring dig? Var det med til at præge, hvad kan man sige, din musikalitet og din musikalske opvækst? Ja, meget. Der var rigtig mange dygtige. Der var rigtig mange unge, der ligesom var enormt initiativrige i forhold til selv at lave bands og finde studier. Og man kunne mærke på, altså bare sådan som ungdomsklubber, der var altid øverum, øvelokale med fuld trommesæt og guitar og bla bla. Alle de der ting, alle instrumenter og folk, der underviste i det. Så det var ligesom sådan en velanset hobby, som rigtig mange transformerede fra og gik over og blev mere eller mindre professionelle. Nu nævnte jeg jo i starten, at du havde det her kæmpe hit i 2007 med Let Me Think About It. Hvordan husker du egentlig den periode? Altså, for jeg tænker, der må være fuldt en enorm stor hype med, og du er sikkert spurgt om det forskellige gange, men hvordan husker du den der hype, der var i kølvandet af det hit, som jo eksploderede ret meget og gik ind som nummer et i USA og England på Danstjernen? Det, jeg husker bedst, var min omgivelser faktisk, fordi jeg har som sagt altid spillet musik, og har spillet rigtig, rigtig mange shows, og jeg spillede jo i forvejen de der flere hundrede shows om året, og var altid på job, og det var ligesom min ting, altså selv min blå mandag var jeg på job, så det har altid været en del. Så for mig, der eskalerede det selvfølgelig, at jeg lige pludselig kom til udlandet og skulle spille, men det var stadig sådan samme pakken kuffert afsted på job, ud at spille, publikum, da, da, da. Men jeg kunne pludselig mærke på min omgivelser og sådan noget, lige pludselig så vidste mormor også, hvad der foregik ud i, at det var en seriøs karriere lige pludselig, at jeg kunne sådan fornemme på min ven. De begyndte sådan at skulle svare på spørgsmål fra udefra kommende. Altså det blev kendt på et helt andet niveau, end det havde været der. Jeg tænker også lidt det der med, at man på et eller andet tidspunkt får et hit, som nogle gange kan være med til at, hvad kan man sige, etablere en lyd, og så er det ligesom det, man står for. Havde du sådan en klar definition af,
Hvilken lyd er det, jeg vil ud med? Havde du sådan en musikalsk retning for det her? Nej, jeg tror, det egentlig det, der altid har været både min fordel og min svaghed og min ulempe, at jeg aldrig har haft en lyd. Jeg har altid, musik har altid været følelser for mig. Det har været et spørgsmål om, hvordan jeg havde det den dag, eller lige var den måned, så det har været sådan en helt ren kommunikativ følelsesmønster, ikke? Og derfor kan man høre, at nogle af mine ting har været sådan helt tilbagelænet soul, eller så er jeg gået sådan helt kloppet, nu skulle den fyres, eller sådan noget dansk helt følsomt, eller så det er sådan for mig et følelsesprog, så jeg tror aldrig, jeg kunne have en lyd. Nej. Hvilket selvfølgelig kræver, at folk omkring skal bakke op omkring det, så både booking og selskaber, publisher og alle de her skønne mennesker, der arbejder lige så hårdt jo for at få tingene til at lykkes, er lidt udfordret til tider, ikke? Har du altid selv skrevet dine sange? Jeg tænker lidt det her med, der er jo nogen, der fungerer rigtig godt som sanger og performer, og så har de jo en masse sangskriver bag sig, og så er der nogen, der sætter en stor dyd i, at det hele skal være skrevet selv. Og der er jo nok også rigtig mange lyttere, som ikke rigtig tænker over det her med, at der sidder ofte et hav af sangskriver bag en. Hvordan har du det omkring det her med din sangskrivningsproces? Jamen egentlig har det faktisk altid været mig selv, der har skrevet, at det ikke fordi jeg ikke vil det andet. Jeg har bare ikke, det har bare føltes naturligt, at jeg har haft et eller andet på hjertet, så skulle det ligesom ud, og så kunne det komme ud enten med, du ved, så har jeg enten lagt rigtig meget væk på produktion, eller lagt rigtig meget væk på tekst, eller sådan. Det har været forskelligt, men jeg har ikke sådan en måde at gøre det på. Men sangskrivning i det hele taget er noget, jeg faktisk er blevet mere med bevidst omkring som håndværk, som årene er gået, frem for at det bare var sådan en måde at få noget ud af noget af hjertet, ikke? Så det har sådan set altid været mig selv, ja. Nu snakker vi jo starten om et nummer, du godt gad at have skrevet. Yeah. Hvilket lidt leder mig over til et nummer, som du måske har fundet noget inspiration fra i løbet af din karriere. Du nævnte også noget Michael Jackson. Ja. Yeah. Ledetråd. Ja. Yeah. Altså et kæmpe nummer. Som sagt, så var Michael Jackson grunden til, at jeg begyndte at synge. Og hele hans forståelse af rytmik og melodi og koropbygning og alt det der, har jeg bare været fuldstændig forelsket i fra dag et. Så et kæmpe inspirationsnummer for mig har altid været Wanna Be Starting Something. Og det vil jeg med glæde gerne sætte på. Yeah. Her får du Michael Jackson med Wanna Be Starting Something. Og her var det altså Megan Trainor med No Excuses. Så før det, der var det jo altså sangen Wanna Be Starting Something. Et kæmpe hit. Endnu et af hans kæmpe hit. Det er meget, meget svært at vælge af ham, tænker jeg også. Han er når man, for stikker. Nåede du at se nogle af hans live-koncerter? Ja, jeg gjorde faktisk 2 i træk i parken i... Ja, det er hver anden. Det er, jeg var 18. Det er jo nok 23 år siden efterhånden. Misundelse er en grim ting, men ja, det er sådan noget, jeg kunne bide mursten over, at jeg aldrig nåede. Det er simpelthen så ærgerligt, altså. Ja, det var også en af de helt kæmpe store oplevelser, må man sige. Jeg nævnte også i starten af min præsentation, at du har prøvet kræfter med ret mange facetter af underholdningsindustrien, hvis man skal sige det sådan, musikbranchen. Ja. Der må være en eller anden lyst i dig til det her med at prøve kræfter med forskellige områder. Når man også er i musikbranchen i mange år, så kan man nogle gange godt have lyst til at sige... Måske skal vi gå den her vej, der skal ske noget nyt, eller ryste hele posen. Ja. Hvad har været din drivkraft for ligesom at prøve kræfter med forskellige områder, end bare at sidde i studiet, tage ud og spille koncert? Ja. Ja, man kan sige, nu har jeg jo været i branchen i rigtig mange år. Jeg er jo en voksen kvinde efterhånden. Så det der med at få lov til at prøve alle de her facetter af, der rent faktisk er i den her branche. Der er så mange forskellige ting, som man kan blive inspireret af og passioneret omkring. Og det kan være alt fra at guide andre mennesker, det kan være... Som du selv siger, at være i studiet og skrive og producere indspil, og det kan være at tage på tur, og det kan være alt muligt andet. Men jeg kan mærke, at det her med mennesker og syn på og omkring musik, og hvad musik skaber, og hvad det kan gøre, har konstant bekræftet mig i den magi, som jeg synes, musik er. Og det har jo alle mulige farver og former, så det skal der bare udforskes. Bliver man inspireret? Altså nu kan man sige, nu var du især med os i toppen af poppen. Og man ser jo, der sker jo mange ting ved det. Ikke nok med, at man kan ryge højt op på chart, men der kan også være musikalske samarbejder. Der kan ske en eller anden ny energi. Man møder nogen i øjenhøjde, hvor man lige pludselig tænker, hold da op, den havde jeg ikke set komme. Eller man arbejder med et bagkatalog af en artist og tænker, wow. Og lige pludselig begynder man måske også at synge mere på dansk eller tage nogle af de sange til sig. Hvad har det givet dig? Altså jeg elsker jo fortolkning. Jeg elsker, fordi igen, musik er kommunikation, og der kan være så mange måder at fortælle den samme historie på. Og jeg tror også, at sådan et program som Toppen af Poppen for eksempel gør det klart for folk, hvad musik er og hvad det kan. Fordi en sang er ikke bare en sang, det handler også om, hvordan du fortolker den, og hvordan du gør de her ting. Og ting, gamle ting kan få nyt liv, og du ved, nye ting kan få en helt anden, en gammel, måske mere nostalgisk lyd. Og jeg synes, det er enormt bekræftende omkring den her kæmpe magi, som musik er. Og så synes jeg bare, det er spændende, det der med at høre folks fortolkninger og folks egen lyd tilført en andens lyd. Og ja, det er meget, meget, meget godt set. Nu nævnte du også selv det her med, at du har været i musikbranchen en del år. Hvordan, ja. hvordan oplever du... Der var ikke nogen noget her overhovedet. Uden at komme ind på. Nej. Hvordan oplever du? Hvordan har du oplevet den her musikbranche fra da du startede og til nu? Eller hvordan oplever du musikbranchen, som den er lige nu måske?
Altså, der er jo kæmpe forskel. Man kan sige, bare hele det her med, at der er kommet streaming, og der er kommet det her et nummer af gang måde at gøre tingene på. Så single-livet har fået kæmpe comeback. Det var det jo også, for eksempel Beatles og hele den der generation var jo også singler, så udkom det så senere. Men ting går så hurtigt lige nu. Altså, man skal virkelig på godt og ondt være indstillet på, at ting har et kort liv, måske, eller folk er ikke måske lige så dedikeret, kan hurtigt gå videre. Udbuddet er kæmpe stort. Attention span er meget, meget kort. Så det her med de store værker skal virkelig være en ting, man har virkelig har lyst til selv. Altså, det er ikke måske den bedste forretningsmetode lige nu, hvilket skaber en anden måde at lave musik på. Det er en anden indstilling til det, tror jeg. Den bliver måske lidt mere, jeg vil ikke sige overfladisk, fordi, men det bliver lidt hurtigere og lidt genrerne, lyden skifter meget hurtigt. Altså det har en anden form på en eller anden måde. Og heller ikke altid plads, kan man sige, måske til den samme historiefortælling, nej, og den der dvælen ved et album, nej, og en historie. Nej. Det er meget ind og ud og hurtigt samt videre. Det må man sige. Ja. Men det kan også være enormt bekræftende og enormt inspirerende, det der med ikke at være 4 år med et album, og så sidde og søbe rundt i det i 10 år. Altså, det kan også være enormt fedt, det der med at kunne udgive en ting, slippe den, komme afsted videre, og ligesom være i det moment, du har skrevet en sang, og så udgiver du den nærmest med det samme, i stedet for, at du skal udgive en sang 4 år efter, du har skrevet den. Så der er også nogle fordele ved det. Og det har du blandt andet også, du har udgivet et par singler her i år. Ja, og en af dem, det er jo sangen 100. Ja. Kan du ikke sætte nogle ord på, hvad kom den sang af? 100, jamen altså, den kom af mange forskellige ting, men den handler jo egentlig om det der med at være fuldstændig forelsket, sådan helt teenage-agtigt forelsket, og overgive sig til det med alle de plusser og minuser, der følger med det. Men i disse Tinder og alle de her dating-tider, hvor ting går ret hurtigt, og hvor kærlighed måske bliver en lille smule kalkuleret, det her, men passer vi sammen på, går vi begge to lange ture, og kan vi lige sushi, og bla bla bla, alle de her ting, som egentlig er underordnet, når man forelsker sig hovedkuls. Så ja, det var en ting, jeg fik lyst til at dyrke lidt. Og med de ord, så synes jeg, vi skal høre den her. Får du Ida Kåre med 100. Og her var det Ida Kåre med 100. Jeg sidder stadig her i studiet med Ida Kåre. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre dig, fordi nu talte vi om det her med også lidt omkring med, hvordan måske ens musikkarriere har udviklet sig fra hvor man startede og hvor man er nu. Mm-hmm. Hvor ser du egentlig dig selv hen nu, og har du stadigvæk nogle drømme og ambitioner, du måske ikke har opnået, noget du godt kunne tænke dig på fremtiden? Jeg kunne godt tænke mig at blive vildt god til at producere. Ja, vildt god til at producere? Ja, det er simpelthen min nye ting. Nu har jeg lavet studie derhjemme, og så kunne jeg godt tænke mig simpelthen at blive Missy Elliott. Det er min det er eller min drøm. Alicia Keys, eller ja. Jeg har aldrig været en stor tekniker, men nu må jeg sætte mig ned, og så må jeg bare gå i skole, og så simpelthen prøve at forstå det der, fordi det er virkelig noget, jeg kan mærke. Er du tålmodig? Fordi nej, det, jeg er overhovedet ikke særlig tålmodig, og jeg er virkelig uteknisk. Så det bliver en kæmpe udfordring. Ja, det er rigtig god, men jeg til gengæld elsker jeg at være fri af ting, og så tænker at kunne sidde og lave alle de der ting selv. Så det ville også være dejligt at springe nogle led over, at man lige kunne sige, jeg har en så idé, fedt. Her indspiller vi den. Værsgo. Ja, det ville være så fedt. Jeg kunne også godt tænke mig at høre dig. Du har jo opnået det, nu talte vi lidt om det faktisk, da mikrofonen var slukket, men det her med at forblive i musikbranchen, jo, som jo til tider er op og ned, og tiderne skifter, og alle mulige mærkelige ting. Som jeg også sagde til dig, det må kræve noget viljestyrke og noget fandivoldskhed, at man ligesom står de her perioder igennem også, hvor man måske ikke er så inspireret, eller man føler, der er ligesom meget flow i ens karriere, og så er der opsving og sådan nogle ting. Yeah. Hvad har gjort, at du ligesom kan stå op om morgenen og sige, musikken, det er det, jeg skal lave. Det er det, jeg brænder for. Altså, jeg tror, nummer et, det er at passe på passionen. Altså, fordi det der med at have en lidenskab for noget, det er der mange, det tager man for givet, når man har den. Men den skal passes på. Og på mit, altså, i mit liv, der er min passion jo blevet til mit arbejde også. Så det der med hele tiden at holde en forskel, og passe på den forskel, der er mellem at have en hobby og have et arbejde, og ligesom prøve at give den her passion noget benzin også. Det er ligesom nummer et. Pas på den, så når man kan mærke, at man er ved at være træt, så træk sig lidt og turde trække sig. Og så er det også meget vigtigt, tror jeg. For mig har det været vigtigt, det der med, at der er en forskel mellem mit private liv og mit professionelle liv. Og det her med, at man kan jo have perioder, hvor man bliver hyldet og er det mest vidunderlige, synes alle folk. Og så skal man ikke tro, at det er sandheden lige så vel, som du ikke skal tro. At, jamen du ved, det hænger ikke nødvendigvis sammen. Nej. Jeg bliver ikke en bedre sanger fra dag til dag, bare lige fordi, at nu er jeg lige ramt ind i en stime med et hit. Eller, og det samme omvendt, at hvis jeg ikke hitter, så er jeg heller ikke blevet en dårlig sanger inde. Eller, at det har sit eget løb, det her. Jeg skal bare være et godt menneske, der arbejder hårdt og motiveret for det, jeg ligesom tror på. Og så vil min karriere gå op og ned. Og den forståelse, tror jeg, er med til at give mig kræfter til at kunne holde ud og være i det. Fordi det er nogle hårde op- og nedsving, som folk også kan se derude. Altså, folk bliver jo slagtet for. Så skal man fuldstændig nedgøre sig, og det næste sekund, så er man hele gaven til musikken. Og sådan er det jo. Så man skal ligesom kunne adskille de to ting. Vi skal om lidt snakke lidt om, hvad fremtiden bringer.
Og så skal vi blandt andet også lytte til din seneste single, I Wonder, som blev udgivet i marts måned i år. Du lytter til P7 Mix Møder, hvor vi er kommet til afslutningen med mit interview med Ida Kåre i dag. Desværre, Ida. Fordi det går mega hurtigt, og jeg synes, der er rigeligt at snakke om. Absolut. Så hyggeligt, jo. Jeg kunne godt tænke mig at høre dig lidt ad. Nu kom du ud med den her seneste single. Og det er den, vi skal høre i slutningen af programmet, I Wonder. Nu var du selv inde på det her med også før, omkring at man kan lettere lidt ud, smide nogle nye singler ud i ny og næ. Er det også lidt den der følelse, du har, når du har en eller anden sang, den skal bare ud nu? Ja, lige præcis. Ja, det er den følelse af, at når man kan det, så hvorfor ikke gå med det? At nogle gange, så kan der kan blive spekuleret lidt for meget i, bliver det her et hit, eller er det der det rigtige udtryk, eller skal vi ramme, eller bla bla. Alle de her ting, som, hvor der går, skal man sige, der går professionalisme, politik og forretning i det. Og nogle gange, som artist og kunstner, så har man bare lyst til at sende det ud, som man føler lige nu. Ja, det dræber lidt den kreative proces nu, hvis man tænker for meget i streams. Ja, og lige præcis. Hvor det er bare, jeg har det sådan her lige nu. Det er det, jeg gennemlever lige nu. Ud med sig, og ud at være ærlig over for sit publikum også. Og apropos publikum, hvad byder 2018 på? Har du nogle koncerter i støbeskeen? Ja, jeg skal på efterårstur, det går i gang her. Faktisk allerede slut sommer, en lille smule festival, men vi holder egentlig frisommer i år alle sammen, så jeg kan få lov at skrive lidt og gå lidt i studiet. Så ja, det står på kæmpe efterårs. Og det er med, er det fuld band, eller kører du noget? Det er den akustiske. Det er den akustiske. Ja, og jeg skal prøve kirkekoncerter, hvilket jeg glæder mig sindssygt meget til at stå i det der rum og så det bliver synge på lydløs. Klaver, guitar. Cajon, klaver og guitar. Den klassiske, det klassiske dejlige setup, som virker. Det virker, og der er masser af plads i det. Ja. Dejligt. Jamen altså, Ida, jeg vil bare sige tusind tak, fordi du tog dig tid til at komme forbi her i dag. Det var mega hyggeligt. Det er mig, der takker. Og så synes vi skal slutte med at høre din seneste single, I Wonder,